ikke XSplit, det findes ikke helt på XSplit. Jeg har ikke en Teamspeak server, men jeg har en Mumble server, som vi joiner og spiller på sammen med mig. Ikke spille på, men så sagt mig, og mange de spurgte, hvordan man joiner den, fordi Mumble, det er forvirrende, og sådan er det bare. Men det starter med, at du går ind på Mumbles hjemmeside, som er mumble.com, og så går du herop og trykker download lige her. Download Mumble. Og så skulle du gerne blive taget til der, så skal du downloade, hvad fanden du bruger her. Jeg bruger Mix her, og der er lidt fans her. Og når det er download, det ved jeg ved ikke, hvad det er små billeder mig hinanden. Men når jeg har gjort det, så kommer I højst sandsynligt ind på det, der ser sådan her ud, som hedder serverforbindelser. Det ser nok sådan her ud, og sådan, hvor der så Danmark og fuck, det er forvirrende og sådan. Så skal I bare scrolle helt op, I skal lukke det her vindue, og jeg har min Mumble server her som favorit, som I kan se her. Og det simpelthen skal skrive her, det er, nu kan I se her, det er alt det her. Det der står her, det står nedenunder videoen her, og brugernavnet, der skal selvfølgelig ikke skrives, og der skal skrive, hvad fanden I gerne vil hedde inde på den. I må gerne skrive noget, som man ligesom kan kende jer, hvis I er på livestreams eller sådan noget. Og der er faktisk ikke med det. Det er simpelthen bare at skrive det. Så ja, det er bare her. Gå herned, så vi tilføje ny, og så tilføje den server, som I gerne vil på, som er det, der står nede i beskrivelsen. Jeg håber, det hjælper lidt til at komme ind. Når I kommer ind, så kan I se det sådan her ud. Shit, så kommer den der klamme lyd der. Og så ser det sådan her ud. Jeg sidder herinde alene lige nu. Og I skal huske, når I kommer ind, så skal I huske at lave setup guiden. Så du går heroppe og konfigurerer. Og så trykker jeg på lydguide, som er nummer 2 valg her. Og så trykker jeg simpelthen bare der, og så ja, så er I faktisk godt til klar. Den tager jeg igennem, hvordan fanden I sætter lyden op og sådan noget. Så ja, jeg håber, at man vil sige sig ind. Så tak for sådan noget forkølet. Hej. Jeg undskylder meget den dårlige lyd, den her video, men jeg håber, at man min nød alligevel. Det starter ud med Nana, hun laver mig, så laver Nana bagefter. Lad os komme i gang.